spørger også, hvordan børnene har det. Da jeg begyndte at lave det her arbejde, og begyndte at skrive om det og være mere offentlig, så blev vi jo nødt til at tale med børnene. Fordi de skulle jo helst ikke se på internettet, hun elsker ikke jer. Og sådan er det jo heller ikke. Det er bare noget andet. Så derfor så har vi haft snakken med børnene, og de kiggede på os og sagde, selvfølgelig. Altså, jeg elsker jo heller ikke dig på samme måde, som jeg elsker min mor. Så for dem var det helt logisk. Der var ingen... Så det er meget hos os selv, vores egne forventninger til, hvad vi tror og hvad vi er bange for, måske kan ske. For børnene, det er helt naturligt for dem. Så problemet, det ligger mest hos kvinder. Ja. Fordi mænd, de tager det mere pragmatisk, siger du, at hvorfor er det ikke det samme problem for dem? Jeg ved det faktisk ikke, men det ser ud som om, at mænd nemmere kan tage andres børn ind. Og jeg taler om en mere pragmatisk kærlighed, og jeg ved ikke, om det er det. Jeg kender ikke mænd godt nok til at vide, om det er det. Min egen har taget min datter til sig på en meget fin måde, og jeg ser det rigtig ofte. Jeg ser også det andet, at mænd begynder at sige, jamen, hvorfor skal jeg tjene så mange penge, når så stor en del af min løn skal gå til en anden mands børn. Men det er slet ikke på samme måde som kvinder. Det ser ud som om det er et større problem for kvinder, eller sværere for kvinder. Så kvinders forventninger til denne her rolle i familien, hvad har hun af rollemodeller? Hvor kan hun sådan ligesom kigge sig omkring og sige, sådan her gør vi, når vi nu bringer familierne sammen, og jeg har nogle forventninger om at skulle rumme alle børnene? Vi har ikke ret mange. Vi har nærmest ikke nogen. Selvfølgelig har vi prinsesse Marie, som jo er stemmer til Joachims 2 drenge. Men det er jo meget smukt og fint alt sammen. Der er ikke så mange, der... jeg ved ikke, om det handler om mod, eller som stiller frem og siger, jamen, det er svært det her. Vi har René Toft Simonsen, som også gør et stort stykke arbejde inden for det her. Men ellers, vi mangler virkelig rollemodeller. Men samtidig så er det en diskussion, vi skal have, tænker jeg, åbent, sådan så vi alle sammen kan finde ind i den rolle, der passer os. Så det starter med at være ærlig omkring, at man altså ikke har de samme følelser over for partnerens børn, end over for sine egne. Ja. Og hvad så, når man så får børn sammen? Så er der måske en tredje form for følelser, der kommer ind der. Ja, altså det er meget forskelligt, hvordan et fælles barn vil påvirke systemet om familien. Om det ganske ofte, så ser man, jamen, så, fordi der så på den måde bliver knyttet søskendebånd, sker der også noget, også for kvindens følelser i forhold til sit eget barns nu biologiske søskende. Nu er der sikkert mange kvinder, som hører det her, som kan ikke genkende til problematikken. Hvad vil du anbefale, at de gør? Først og fremmest acceptere, at man har det, som man har det. Det er helt naturligt, og det er nærmest en af de andre, der arbejder meget med det her, Sia Holm, siger, det er nærmest unaturligt at elske en andens børn på samme måde, som man elsker sin egen. Fordi moderkærligheden hører moderen til, og så skal man finde på en anden. Så det først og fremmest, det er helt almindeligt, og faktisk mest naturligt, ikke at føle moderkærlighed over for en andens børn. Så det er virkelig første skridt. Og så tale med sin mand om det. Altså ture og sige, prøv at høre her, det er sådan her, jeg har det. Og i nogle situationer, så har jeg brug for din hjælp. For hvis tit hører jeg kvinder, når det nærmer sig, at nu skal børnene komme, så bliver de sådan lidt mere sure. Og sådan lidt mere, der bliver smækket lidt mere med køkkenlågerne, og gryderne bliver sat lidt hårdere på komfuret, og dørene bliver sådan lige en kant af noget irritation over, at nu kommer de og vender hele ens liv på hovedet. Det er jo det, der sker. Hele ens dagligdag bliver vendt om, når børnene kommer. Og det er jo svært for en mand at forstå, hvad er det egentlig, der foregår. Men hvis man er åben omkring det og siger, prøv at høre her, jeg har det rigtig svært med, at de kommer og vender rundt, og min yndlingsstol bliver taget, eller jeg får ikke avisen først, eller hvad det kan være. Det kan være alle de her små ting i dagligdagen, som pludselig er anderledes. Nogen tager min telefon, eller at man siger, prøv at høre her, det er det her, jeg har svært ved.
Når man er ærlig omkring, hvad det er, der sker, så har han også nemmere ved at forstå, hvad der sker, og han har også nemmere ved at sige, okay, hvordan kan jeg så hjælpe dig? Og hvordan kan han hjælpe? Hvad kunne være en hjælp? En hjælp kunne først og fremmest være at acceptere, at kvinden har det sådan. Fordi det er det er det, der er det svære for mændene tit at forstå. Ja. Og måske behøver man ikke forstå det. Altså måske er det her en af de ting, som man ikke behøver at forstå, men acceptere det, sådan det er. Og så, jeg har sådan meget, at der skal hele tiden være en forbindelse mellem den her direktion, eller det her team, og den skal dyrkes hver dag. Så de her, som jeg fortalte om, den her kvinde, jeg talte med sidste uge, som har den her fornemmelse af, at når børnene kommer, så mister hun sin mand. Der er det også hans opgave at gå ind og sige, hey, jeg er her stadigvæk, men nu skal jeg lige være sammen med mine børn. At der hele tiden er en forbindelse mellem de to, der skal være kernen i familien. Fordi mange af tingene er også nogle små, fine nuancer, som man har svært ved at sætte ord på. Men det må man prøve alligevel. Altså, jeg kender en bonusmor, et eksempel er toiletrullen. De her børn, hun har fået, sætter ganske ofte ikke en ny toiletrulle på, når den er tom. Helt konkret eksempel. For hende betyder det én ting. For hende betyder det, at de ikke tænker på det næste, og at de er egoistiske. Det betyder det slet ikke for dem. Der er det bare noget, de har glemt. Så den medbetydning, hun har ind, er en helt anden, end den de har. Og der må hun jo sige, jamen prøv at høre her, jeg oplever, når I gør det her, at sådan, det siger noget om jer på den her måde for mig. Jeg tror meget på det her ubrydelige team mellem de voksne. Uden det er det op ad bakke. Men det skal nurses, og det skal arbejdes med hele tiden, og det er i alle forhold taler man selvfølgelig om, at det der er det vigtigste, det er kommunikation. I sammenbragte familier skal det ganges med 100. En biologisk familie er for det meste i hvert fald skabt i glæde og kærlighed og forelskelse og alle de her positive ting. Men en sammenbragt familie findes kun, fordi der er nogen, der på et tidspunkt er blevet skilt. Så det er et andet udgangspunkt, og det kræver rigtig meget arbejde, men det kan sagtens lade sig gøre. Ikke sagtens, det kan godt lade sig gøre. Men vi skal sådan ligesom finde ud af, hvad er det så, det her kvindelige overhoved i familien skal. Så du har valgt at kalde dig fars kæreste? Ja. Og du har også lavet en forening, en klub, eller hvad er det, du har sat på? Ja, et lille netværk af kvinder i samme båd. Det store skifte for mig skete en dag, hvor der var en, der til mig sagde, stakkels dig. Jeg blev så rørt og så påvirket af det, fordi det gik op for mig, at jamen, det var faktisk også synd for mig. Men det at sige, jamen ja, det er svært. Og ture og indrømme, at ja, det her det er faktisk en problematik. Og vi er flere om det. Så det er så også baggrunden for netværket, at vi skal mødes og tale om, hvad er det, der er svært, og hvordan finder vi ind til den rolle, vi gerne vil have. Og vi kan spejle os i de andre og sige, jamen okay, men jeg er ikke den eneste. De andre har de samme problemstillinger. Så Puk, du har budt op til dans omkring det her emne, mere åbenhed omkring stemøder, og vi efterlyser rollemodeller. Og du har en hjemmeside, og du har en klub, og alle de oplysninger kan findes på kvindekanalen.dk. Jeg siger tusind tak, fordi du vil være med her i studiet.